kan høre, lyder det ikke så godt. Når de voksne drikker portvin, det er ikke portvin, det er solbærsaft. Man skal ikke åbne det der køleskab, fordi der er lige råden mad. Der er spyd. Der er spyd, der bare sidder her, som vi ikke bruger til noget. Ja, den er her stadig. Den her Bjørns kendte guitar. Når jeg ikke er i Polen, så er jeg mest af tiden herover, så filmer vi det her. Morgen, Kian. Morgen, Jose. Den her grønne skærm, I kender den måske som green screen. Det er til baggrund og sådan noget. Det kan jo ikke, altså, det skal de selv animere. Kian, værsgo. Morfar! De fleste af mine replikker har at gøre med morfar. Og mere. Og mere. Den er lavet latex. Det er ikke en rigtig pind. Ja, så godt. Vi spiser tomatsuppe. Jeg elsker tomatsuppe. Bon appetit. Bon appetit. Hold din kæft, din fede ged. Man kan høre dig hele tænden af. Jeg skal lige sørge for at holde skuespilleren ind i billedet. Jeg ved, man kan se også. Så skal lige på, at jeg ikke udlægger det. Jo, man kan se også. Se, man kan se, når jeg snakker. Vi har sådan en mikrofon lige her. Så har jeg sådan en bælte på her bagpå. Jeg ved ikke, om I kan se den. Den er godt begravet. Den sender over til den her lille station, lydmanden har. Så sidder han her med sin høretelefon på og justerer, så jeg ikke se, når jeg snakker, men se, at jeg snakker der. Bla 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 bla. Jamen det du skal nu, skal du ud til Simon, og så skal du scannes. Scannes. Jeg skal scannes, når de har brug for mig i sådan nogle sådan effects og alt muligt, hvis de vil gerne have, at jeg gør sådan noget. Så skal jeg stå i sådan en, det der hedder en T-pose. Så skal de scanne mig, så de kan bruge mig i green screen, når jeg ikke er der. Vi skal bruge det til effects, hvis de skal animere eller andet. Så bruger de alle de der billeder. Så jeg står i sådan en stilling, og så sætter de sådan, jeg tror han sagde, ligesom et skelet indeni, så de kunne rykke mine arme og alt muligt. Fordi den her stilling, der kan det jo gøre alting med. Så det er derfor, han skulle tage så mange billeder. Tag mig med, tag mig med. Tag mig med, tag mig med.